Okay, så er jeg tilbage. I dag der skal vi lige tale om Tour de France, bare lige lynhurtigt. Det er ikke super spændende, fordi turen den er jo mere eller mindre færdig. I hvert fald i topklassementen i stort set alle kategorier. Ja, det er den mere eller mindre i alle kategorier. Adam Yates tager den ungdomstrøjen, og Froome han er Froome og vinder hele lortet, som så vanligt. Skal gå et eller andet meget galt for Mike for ikke at vinde, og Sagan han skal bare komme i mål. Det er jo egentlig det. Og det summerer også meget godt, hvor dårlig den her tur, den egentlig har været. Altså sådan rent underholdningsmæssigt. Den har været underholdende, men også meget skandaløs. Det er jo egentlig det, vi husker den for. Den skandaløse etape i op af Mont Ventoux, som blev totalt overskudt af idioter, der løb ud langs siden. Og jeg har net svist sin hornlygte med, at det er charmerende, at der er folk, der løber rundt. Ja, det er charmerende, men ikke... Ikke når vi når til det der niveau, og det er heller ikke charmerende før det. Det er heller ikke charmerende, når alle de gange, man skal sidde og trække holdværet inden, når de er på vej op ad Stelvio, eller hvad de hedder, eller Dias, hvor der altid er et kæmpe menneskekaos. Det er jo ikke charmerende. Og det er gået helt af sporet, siden selfie-halløjse, at det kom til. Men det er jo så det. Man har de der gamle geder, der sidder og kommenterer, og det har jeg jo været inde på tidligere i en anden rant, hvor jeg synes virkelig, man skal revidere de der kommentatorer med, og hvor man taler om fortiden, og jeg synes også, man kan revidere, at man skal måske ikke være så romantisk om alting. Måske lige kigge lidt mere nøgternt på, er det egentlig til gavn for sporten, eller er det ikke? Hvis de tænker over, hvad der er, der larmer lige nu, så er det min hund, som er nok, som jeg er på ferie med i en sommerhus. Han står og slikker mine fingre. Han er sådan en gammel gris. Men ja, så jeg vil egentlig bare, ja, have 5 minutters tid lige tale om, hvad jeg synes om, hvad man egentlig kan tage med fra turen, som jeg synes i underordningsværdi har været lige så god som EM i fodbold var rigtig sølv, og rigtig, altså den her gang, der vil jeg så sige, det er vel den rigtige vinder, der vinder, fordi altså, selvom de nok alle sammen højst sandsynligt er dopet, fordi jeg ikke bare er inde i alt det der fisk, jamen det er blevet meget bedre, og det er kun russere, der gør det. Hvad tror du selv på? Altså, selvfølgelig vil de da gerne det. Selvfølgelig vil de da gerne det. Du er så undskyld for at bøse, og sådan noget lige. Jeg er en lille gris også. Men altså, så er det bare, det er jo noget fisk i en hundlygt. Det niveau, de andre laver, altså hvad fanden er det der for noget? Det er jo ikke godt nok, og det er for ringet, og især hvis de alle sammen bygger sæsonen op, så må de skulle da tage Sky's koncepter til sig, i stedet for at køre det her løb, som ikke har fungeret de sidste 4 år. Altså, de er blevet kørt agterud, fuldkommen agterud. Inden så må de hoppe på et eller andet dopingtog, som kun kan slås af Henning Primdahl og companies dopingforsøg. Ellers så tror jeg altså virkelig ikke, at der er meget fremtid i det, og det bliver bare så kedeligt. Og det, der gør det spændende til cykelløb, det er jo, når det ikke er så stift, når det ikke er så set in stone det hele, at man kan forudsige forløbet. Det er så kedeligt, når man kan forudsige, ligesom det var i foregående år, man kan bare sidde og forudsige, og med 2 kilometer igen, så kører Froome, de lader ham køre dertil, der er ingen, der tør at tabe noget, der er ikke nogen, der tør at sætte noget på spidsen, der er ikke nogen, der formår at tage styringen i etaperne, og så sige, Sky, I bestemmer ikke tempoet. Der er heller ikke nogen, der formår at gå ind og tage nogle af deres Sky's bedste rytter. Fordi Sky's bedste rytter, det er jo ikke superstjernen. Det er ligesom meget alle de der andre. Selvom Wout Poulsen er på vej op. Men altså, alle de andre, der er super gode. Lander og jeg ved ikke hvad. Det er sådan nogle rytter, der må altså ikke lade gå. Altså, så vinder du ikke. Det nytter ikke noget. Den der holdning, der er længe tidligere i cykelsporten om, at det er fint nok med den der stjernen og vandbæren, og stjernen skal nok afgøre det hele. Det er så vigtigt i moderne cykelsport, at du har et helt hold. Og du kan ikke, du bliver nødt til at rollespille rigtigt. Du kan ikke have det der, eller tænke for du har bare et halvt hold, der kan lidt af det hele. Det er ikke sådan, du vinder. Du bliver nødt til at committe dig fuldkommen, før det kommer til at virke det her. Og det er egentlig det, Sky gør, og de eneste, der kører, der egentlig går med på deres eget koncept fuldt ud. Ligesom i fodbold med Leicester. Du kan ikke bare lave et halvt forsøg, fordi du gerne vil være det her, og du vil også have lidt af det hele. Du kan ikke være det hele. Du er nødt til at bestemme dig for, hvad du vil og hvad du kan. Og så må du tage det derfra, og så må du forme dit hold derefter, og så må du også sætte forventningerne derefter. Og det er altså, man kan sige, det gør Movistar, men de gør det ikke rigtigt. Altså, du bliver nødt til, lige så meget man kan elske at være det, lige så meget kan du ikke have valgt være det med.
Fordi han giver så meget forstyrrelse i billedet. Han giver flimmer i kassen, kan man sige, at kigge på. Selvom han hjælp rigtig meget i dag. Og det samme med Nibali. Hvad fanden skal de to her, hvis de ikke skal køres for? Det er kaptajnerne, de er rollemodellerne. Og det er simpelthen, det er ikke godt nok, at man udtager dem, og så skaber så meget forstyrrelse. Så tager der nogle rigtige hjælperyttere med. Ikke nogen, der har et ego, der skal plejes samtidig. Og hele tiden skal krediteres for, hvad de kan. Sådan noget, de kan. Men... Nej nok, stop. Stop. Ja, det var godt. Men vigtigst af alt, så synes jeg altså, det er bare det samme spor, det kører ned af, og det bliver ved med at være det samme, indtil der er nogen, der laver en fundamental ændring i, hvordan man kører et cykelhold. Måske kopier nogle af de ting, Sky har rigtig stor succes med. Måske kopier cykelstilen med at være meget intensiv over i kadencen, i stedet for eksplosiv. Man kan jo også blande det, det kunne man jo også sagtens. Hvordan man træner og træner sig op til det, fordi jeg sidder i hvert fald i søvn, og jeg sidder og ser det her, fordi det er det klassiske med Astana og Movistar, og så ligger det der pres, men de får slet ikke rykket på noget som helst. Der står set hos Sky, fordi de er i bedre form, virker det til, og så er de mere dopet. Men et eller andet, helt andet, sker med dem. Altså, det er jo dem, der sidder til sidst. Det er jo på skift, at de sidder. Det kan godt være, at den ene har en off-day, men så har den anden ikke en off-day. Og det er et perfekt system, og det kører som et velsmukt system. Og så må Jørgen Lathe må ryge en fredspip, og så stoppe det der med, fordi det er kalkuleret, og det er kalkuleret, når Froome han lige lader et mellemrum stå der, fordi han holder rytmen, han holder balancen, og det er det, de har balance i deres rytter, i deres målsætninger, i hvordan de forskellige rytter, de skal arbejde, og hvordan Froome skal arbejde, og hvad han skal gøre. Og det har man ikke med det andet, det er jo sådan noget løst pis, der ikke fungerer, og det virker bare ikke som om, det er godt nok. Det kan godt være, at det er kedeligt for cykelsporten med Sky lige nu. Men de er succesfulde, og det kan du ikke tage om. Og hvis der er den tolerance, der er for doping, som der er i dag, så er det sådan, der. Så må de andre altså steppe lidt op og prøve at udvikle sig lidt. Eller tage nogle af de der ting, der faktisk virker fra til sig, og så tage nogle af de gamle dyder væk. Og så måske gøre det lidt mere mekanisk. Altså sådan, hvordan man kører, og hvordan hold skal køre, og ikke have så mange tilfældigheder. Det er jo egentlig det, der lægger rigtig meget hos de andre. Det er de der tilfældigheder, fordi de viser sig jo stort set altid, at de enten er for bange, eller så de der tilfældigheder, det går helt af helvedes til. Fordi du ikke har styr på, hvordan kræfterne går, og alt det der. Fordi du kører en omskiftelig kadence, der er så svær, og du har for mange rytter, der kører på den måde. Og det er meget underholdende, når de så kører i Vueltaen og alt det der. Men hvis du skal vinde turen, og det er nu absolut det vigtigste mål for stort set alle cykelhold, at kunne vinde Tour de France, så bliver du altså nødt til at kigge på, hvem der er the man to beat, og det er Froome, og det er Sky. Og jeg sidder bare med en følelse af, at der er lang vej igen, og man kan sidde og se det her, og så skal de nok blive kaldt US Postal, og det er der nok noget om, fordi de er massive milliardærer, og stort set kan købe sig ud af alle dopingproblemer. Vi ser, de er jo tidligere været indblandet i det, med pengefusk med US Postal, og ja, bestikkelse. Så det kan medicinalindustrien er jo også stort set dem, der kører både antidoping halløjsaget, samtidig med, at de skal på en eller anden måde have en troværdighed, og det kan de jo ikke, hvis de har både, de har lidt for mange interesser, hele medicinalindustrien omkring cykelsporten. Så det skal ændres, men så længe det er, som det er lige nu, så bliver man nødt til at tage, hvad der er. Og det er jo, enten så brug hvad de bruger, og så gør det bedre. Eller så bliver du nødt til på en eller anden måde at kunne slå dem på de der eksplosive ridt, og så have det organiseret, i stedet for det her tilfældighed på dagen. Sådan noget, om det går eller ej, men det går det som regel aldrig, når du kører imod Sky i turen. Så er der ikke lige den der dag. Så skal du være i en århundredes form, som tror kun Contador har været i, hvor han så styrtede meget uheldigt i 2000. Hvad var det? Jeg kan ikke engang huske, om det var 14 eller hvornår det var. Hvilket var helt absurd at se. Det var meget, meget, meget grimt styrt. Men det virker bare ikke som om, at de andre, de rammer den samme peak som skyhutterne. Der må være måder, man kan nå dertil. Og det er jo ikke, fordi de er super mennesker. Jo, de er super atleter.
Men det betyder ikke, at de er de bedste af de bedste. Jeg synes, jeg kan sidde og kigge på mange andre, der er i feltet, der er mindst lige så gode atleter. Især hvis man ser på, hvor mange skyrytter de kom fra niveaumæssigt, og de så er blevet til. Det er egentlig den udvikling, hvor jeg synes, der, det er egentlig der, det sker et stort spring. Så der er meget at hente i min verden. Håber I kan lide min video. Skrås dig rant og kig mere på min YouTube-channel. Ses.